Hej allesammen, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. I dag, der vil jeg lave endnu en vlog, fordi at det er min lille søsters fødselsdag. Og ja, jeg skal i skole der og sådan lidt. Og det er torsdag den 16. april 2020. Og hvad er det faktisk så godt? Eller sådan godt og godt. Det er sådan okay. Men ja, jeg skal også i skole i dag, som sagt, fordi at vi startede skole igen, 3.g'erne, hvor vi sådan er i skole, altså sådan fysisk i skole, og sådan nogle gange have virtuel undervisning. Jeg skal faktisk overraske min lille søster med noget mormad, fordi klokken er sådan 8, tror jeg. Klokken er 8, præcis 8 nu, og jeg skal møde 9.50, så jeg har også en god halvanden time til at spise mormad og hygge. Okay, endnu dags outfit. Mega simpel. Jeg ved ikke, om jeg havde den på i en anden video. Nej, det havde jeg fandme. Nå, anyways. Blazer, bukser. Jeg skal ikke have Birkenstock på. Jeg har bare lige Birkenstock på nu, og så en hvid t-shirt. Vi skal have mig mor med til min lille stor. Sover. Lige derinde, så jeg skal være lidt stille. Hvordan er det at fylde 15 år, selvom man ikke kan se dig lige nu? Føles dejligt. Føles anderledes. Føles som voksen. Er det lige, når du er med i sådan en dokumentarfilm, hvor man ikke må se ens ansigt? Okay, nu er klokken lidt i hold op. Den er lidt i 9, og okay, dårlig lys. Og jeg har sådan cirka lidt over en, ja, 45 minutter til, at jeg skal afsted. Fordi at, ja, jeg kører i skole i dag. Ja, jeg ved ikke lige heller, om jeg skifter t-shirt, for den er ret krullet, den her. Så det skal jeg lige finde ud af. For resten, der er nogen, der har spurgt mig, om jeg vil vise, hvad der er i min Louis Vuitton-taske. Og det vil jeg faktisk gerne vise jer på et tidspunkt. Fordi at der kan faktisk være rigtig meget i forhold til, at den er så lille, den her taske. Coffee. Yay. Ja. Jeg smutter i skolen. Så kom i skole. Jeg har fri klokken 3, men den sidste virtuel, eller den sidste blok har jeg virtuel undervisning, så jeg tager bare hjem og hende min søster med der. No, no, no. Jeg hader nogle gange, altså aircondition, det er jo fucking lækkert, når der er varmt og sådan noget, men jeg hader bare lyden på den. Klær! Ej, Jessica! Giv det der shot. Prøv at høre, når I har lavet det, så kigger vi på det igen, når I har lavet det. Hvis vi udsætter det, så når vi måske ikke... Hey guys, just finished this quiz. I got 50-50%. Hello Jessica. Hvordan zoomer jeg ind på det her? And... Oh, der. Oh. Det er sygt. Det er lidt men der er ikke noget men. Jeg kan ikke se mit hoved, hvad man er. Er det der et bord? Vil du være med?
Her, så gør man sådan, så tager man et billede. Hvad laver du? Er du ikke sød at lade være? Sådan her i bloggen. Jeg kan ikke se en skid udenfor. Hvorfor er mine fingre så tykke? Jeg har tykke fingre. Hvad var du? Ej, okay. Vi skal have fuck meget, fordi Emilie og dem skal også have noget. Ja. Ej, er det rigtigt? Er du okay? Hvor er Nico henne? Hello guys, this is my main bitch in the corona... In the corona time? There's my car. Ej. Hvorfor kan du sige noget voldsomt, når du hører lige nu? Kom, jeg stopper ned. Det skal jo kunne hjælpe. Bangers. Bangers? Hvorfor er der spil med dig? Okay, er du klar? Du må godt tage dig af. Nej, godt nok. Nej, det er... Ej, det kan du sagtens godt. Nå, hun er sød, Jose. Drejer og kører. Jamen, jeg kører ikke. Jeg vil trust. Nå, ej, jeg tror ikke... Kom nu, kan du danse? I'm just a looter. Marvin, stop det der. Marvin, Fendi, du kan tage det bagfra. Marvin, ja. Gør lige det. Du skal tage det bagfra. Ja, gør lige det. Du starter fra den nye, så der er... Nej, vent, det er ikke ældre først. Der hvor Daniel blev klassen, har blokket. Er nogen, der har sat til at stikke? Jeg gav imellem 500. Hej, hov, jeg musik. Fordi vi skal nemlig overraske min lille søster, som jeg sagde her i morges. Men jeg skal lige være på min virtuelle undervisning, imens min søster hun er her. Eller hun, ja, yeah. Og så slår jeg bare min lyd fra, fordi jeg gider ikke fravær for det. Lifehack, alle sammen! Så ud med, jeg skal lige have undervisning. Hey, so we are having idræt, and it's very exciting. Cheers. Yes. Cheers. Hvad vil sige? Cheers. Jeg vil lægge e-mail. Jeg har idræt lige nu, som min veninde lige sagde, og hun er i gang med noget. Lige fremlægge om et eller andet, så... Eller om idræt. Idrætsskader. Peace out. Hvad? Hej, hej. Klokken er nu 2:30. Og jeg har stadigvæk... hvad hedder det? Time. Men mit Teams, det virker ikke lige nu, fordi at jeg kan ikke gå ind og trykke på mødet. Den står bare, det slet ikke. Altså, det fungerer slet ikke. Men min søster, hun er også lige kommet med et mere rejse, og hun har taget kage med os til os. Og så skal vi spise den og hygge lidt, og drikke noget kaffe, og ja. Yeah. Så skal vi måske have noget sushi i aften, og spille noget spil. Jeg blev student! Nej, det var en joke. Det er min mors gamle, dengang hun blev frisør. Oh. Men vi er i gang med at spille Skal vi vide? Vil jeg sige sådan noget? Okay, der er ikke nogen gider at sige, det er vlogs der, hallo. Hold los. Chili mayo. Og det er lækkert. Du må godt lige så tage en af dem her, Nisa. Eller... Ja, eller en af dem. Men det er jo ikke dyrt for dem. Hej alle sammen. Nu er klokken 8. Og her om en time, der skal vi spise noget kage.
vores familie. Men jeg tror, jeg vil stoppe vloggen nu, fordi der er ikke så meget at filme. For at I kunne lide den her video, så ses vi en anden gang til en anden vlog. Vi ses.